Noktyrne et, af Thor Lange Ud om søen slår sig nattens rosens lør. Sivets silketæpper vagt i vinden gynge. Skuffer mig min sans, når bag de høje rør, sagde jeg en livlig stemme hører synge. Ingen er at se. Det stille, stålgrå vands blege blink Strøj lys på nøkkerosens bæger. Blomsten springer ud i blus. En blålig glans rundt omkring dens kalk sig breder og bevæger. Halvt mig griber angst og halvt en lønlig lyst. Bag et flor af damp, hvis farver mig forvirrer, løfter sig en arm og vælver sig et bryst. Ufravent to mørke øjne på mig styr.